Hej alle sammen, og velkommen til en episode af Skyblock Jode. Men lige... Ja, undskyld, I kan se mit hoved. Det var en del af mit hoved, okay? What? Nå. Men... Undskyld igen. Yes. Great. Great. Så. Nå. Den gider sgu ikke så. Den har rimelig fugt. Ui. Så må vi se, hvad der sker nu. Au for helvede. Whoop. Og for helvede igen. Nå. Men der fik jeg nærmest, eller ja, kreativ. I stedet for Skyblock i dag, så laver vi en kreativ. Ja, en kreativ. Ej, helt ærligt. Come on. Plots. Sådan. Det var det dejligt. Plot okay. Så nu skal jeg bare finde et plot, hvor jeg kan sætte mit hoved. Nej. Plot. Set home. Så. Plot set home. Come on, plot set home. Og så plot me. Seriøst. Plot me home. Plot 5. Det er ikke så god med det her med plots. Men der er en der var her, der bare har små løs. Og det dem der spiller PvP har ikke lagt mærke til, at det er lige når man kommer ud fra spawner, man kan ødelægge, så laver det bare en mulig pæle og alt det der fucker det hele op. Men ligesom det der derovre, de laver bare med flere pæle og huller i gulvet og alt muligt. Eller skrådstræk huller i jorden. Og nice. Ej. Down it. Jeg kan den. Nå. Plot me home. Der er en, der har det her, så. Der er sikkert nogen, der har den her. Plot home
Plot 9. Plot 9. Claim. Muhu. Lalalala. Ej, seriøst. Man ser næsten alle de her gulve over det hele. Over det hele. Og det er noget mærkeligt noget. Ja. Der har der. Kan man spawne heste? Oh my Jesus God. Nu har et æble. Du skal få et æble. Så du kan blive voksen. Tag et æble. Undskyld, lille bitte hest. Nu får du også lige et æble. Det er synd for dig. Undskyld, slå dig. Oh my god. Jeg tror nok i næste episode, så laver vi bare. Så lever vi videre efter plot. Eller næste episode, så tror jeg, jeg har fundet plot, men vi siger bare, vi ses.